Hvad det, vi skal? Tyrkiet! I år, der skal jeg igen til Tyrkiet. Det er ugen efterårsferien. I dag er det den hvad? Kig lige. Første. Nå ja, det er den 1. oktober. Hehe. Og mig og Felix, vi skal til Tyrkiet sammen med min familie. Og vi skal flyve her om 3 timer. Først. Vi skal i lufthavn lige snart. Vi skal først flyve kl. 5, tror jeg faktisk. Bare over 5 måske. Og så er vi på hotellet i aften kl. 12. Så det er rigtig sent og fedt. Yeah, glæder mig. Jeg skal lige pakke færdig. Jeg har slet ikke pakket færdig nu. Men sådan er det. Nu skal I se Struggle of Being YouTuber. Så skal man virkelig have alt muligt med. Se, nu skal vi have opladet med. Og vi skal have... Hvad siger du? Grisen skal også med. Nej, Piggy skal ikke med. Så skal vi have... Ja, det ligger godt her sammen med make-up'en. Så skal vi have mikrofon med. Så skal vi have polaroidkamera med. Woo! Hurtigt pakke med Chris her. Altså, jeg begyndte for sådan en kvarter siden. Polaroid billede dem så. Yeah! Hvor har vi dem hen? Åh, du er heller ikke der. Åh, de er her. Så tager vi begge to med. Yeah! P-piller. Altid husk, pas penge og p-piller. Godt, Felix. Nå, vi skal i hvert fald sted, og vi glæder os. Ah! Nu er vi kommet i lufthavnen. Wow, det er et godt kamera, det der. Ah, no shit. Nå, men nu er jeg kommet i lufthavnen, og vi er ved at skrive tekst, og Felix han har taget den her kuffert med, fordi den afspejler sig godt i mig, fordi jeg er god orange. Og så skal vi op og flyve nu. Og have fly med. Hvad skal jeg? Take a picture! Min mor hun har købt det her til os. Hvor kunne man have filmet den fra? Det er en candy box. Ja. Er med her? Den har hun så købt til mig, Felix og Jule. Hvad er der i? Hvad er der i? Okay, der er nogle sukkerfri noget, jeg ved ikke, hvad det er. Så er der også noget andet. M&M's. Det er jo godt nok. Så er der nogle, ja, vi kan bare så. Ej, pas nu på. Ja, ja, det her det er meget godt. Ja, så er der nogle halskæder. Fuck mor. Så er der nogle, der hedder Stripes. Så er der slikpind for Susan Green. Ja. Så er der nogle dynamitstænger. Ah. Og det er lige med lidt Pinocchio. Ja, vi siger tak fordi du gad at flyve med Ryanair. Det er ikke Ryanair. Det er ikke Ryanair. Det er Thomas Cook. Thomas Cook. Thomas Cook. This is not sponsored. You have to not think that. Sorry. Det her ikke også. Det er som den værste del af alt. Jeg har fået børn. Nej, jeg skal ikke råd. Hvor kæft for det dårligt. Hvor kæft. Hvad for et mængde giver vi ud af en et kvarter? 3. Nej. Så er vi faktisk på vej ned, og der er sikkert pisse dårlig lyd, og pisse dårlig lys, og pisse dårlig alting, men det kan være dårligt. Men vi sidder her, og vi skal lande om 20 minutter eller sådan noget, og det er mega nice, hvor vi sidder der i 3,5 timer. Og jeg har spillet mega meget Sims, så det er derfor, at tiden er faktisk gået okay hurtigt, hvis du bliver 3,5 timer. Så det er slået hurtigt, fordi vi har siddet og spillet Sims. Jeg har nemlig købt Sims på min computer. Jeg oplevede, at Sims var for 4 dage siden. Jeg har aldrig hørt om det før. Kæmpe taber. Ej, hvor er det flot. Yeah. Tyrkiet, Antalya. Hold kæft, det er meget pænere i virkeligheden end det her. Så er vi ankommet til Antalya. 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 Ja, og det er rigtig godt og sjovt. Jeg skal lige skifte side, mor. Og der er pisse varmt, så jeg skal lige med jakke. Jeg er forpustet. Der er det ikke top af det. Nej, men bakker. Jo, så det bliver godt. Der er en kæmpe bus på siden af ansigtet. Det har jeg fortalt dem. Der er lige her. Den er stadig her. Den er kæmpe stor. Jeg vil godt købe den for en 5. Far. Så er vi kommet til den her ankomsthal, og nu skal vi lige finde det rigtige, rigtige bånd. Jeg kan ikke huske, eller jeg ved ikke, om vi kan huske, at sidste år, der var det forkerte bånd, vi sad ved. Det var fuldstændig den samme hal. Der blokkede jeg faktisk også i den her hal. Det er faktisk lidt vildt. Det er faktisk lidt vildt. Ja. Far, nej. Men nu skal vi bare hurtigt have vores bagage, og så skal vi ud i den der klamme bus. Og så skal vi sidde i bussen i 2 timer, så det er rigtig fedt. Det her, det er det rigtige bånd. Nu var det ikke sidste gang. Det her, det er min moster. Det er hende, der altid laver mit hår, og hende, der lavede mit hår til guldtube, og hende, der klæder mit hår til guldtube, og hende, der altid redder mig, når jeg har rettet hår. Så det er min moster. Hej, ja. Hun er med. Hun er alene. Nej, med hendes 2 mega cute unger med krøller, som jeg ikke lige kan se. Hvor er de henne? De er derovre. De går rundt der. Dem kan man ikke se.
De er lidt for små til den her rulle en. Så det svært. Okay. Fange mig i aktion, når jeg griber min egen kuffert. Hvad? Fange mig i aktion, når jeg griber min egen kuffert. Det var... Nej. Så, første video her på mit ordentlige kamera. Vi er faktisk på vej ned, klokken er 8 allerede. Jeg har faktisk ikke vlogget så meget i dag, men jeg har faktisk ikke lavet så meget outfit of the day. Wow, this is so cool. Ja. Yeah. Nice. Jeg har bare lige taget lidt i mine... bare lige taget lidt i mine øjenbryn. Og jeg er lige ved at uploade en video, men uploadshastigheden, den er fucking dårlig her. Så det tager nok lige 3, 4, 500 timer eller sådan noget. Der stod det 330 minutter. Seriøst? Og det tager jeg plejer at tage mig 10 minutter. Ja, så det er lidt nederen. Det kunne man få uploadshastigheden, man har. Åh, jeg blev bange. Se, no miss. Men, nu skal vi hen. Og hvad griner den? Hvad siger du? Hvad fanden er det her? Copyright, shit! Underholdning. Eller underholdning. Woo, Felix glæder sig. Ej, vi skal ned i byen nu. Vi skal spise og hygge. Gør det lige, Felix. Kom, gør det lige igen. Okay, hold vand i. Det er fuck, det gør mega ondt. Stop. 1, 2, 3. Vi får resten lige ind og spise. Vi er faktisk færdige. Så nu skal vi ud og shoppe. Så sidder vi her på en lille bitte hyggebar. Eller ikke en bar, det er sådan en café. Og får en lille drink og drikker vandpibe. Ud af lidt vandpibe. Det er helt hyggeligt. Ja. Yeah. Og så drikker vi drinks. Vi har vennedag. Ja, så kom der lige en nis på besøg. Hej hej. Ses. Yes. Yes. Stop for at fylde det. Hej og velkommen til min vlog. Jeg spiser peanuts. Det smager dejligt. Hej, hej. Lige nu der går vi hernede på havnen, og der er de flotteste skibe. Se lige her. Wow. Wow, Felix. Deroppe, der er mega mange bjerge. Jeg ved ikke, om I kan se. Er den her? Kan man se, den har den der labyrint? I hvert fald deroppe et eller andet sted. Der er sådan en det er ikke en labyrint, det er sådan noget tempel, halløj. Helt oppe i toppen, der ligger sådan et tempel. Jo. Og der... Wow. Wow, chill. Der gik mig og min familie engang op, fordi det synes de lige, vi skulle. Det synes jeg så ikke var fedt. Ej, hvad er det her? Spændende, Felix. Er det spændende? Hvad? Det er da pænt. Felix, det er artwork. Ja, og vi starter morgenen går ud. Fedt. Skal det ikke brændt? Nej. Ja, hvad så? Felix? Okay. Ja, fedt. Nice, nice. Hvorfor? Det skal jo kaste alt lang tid. Du snakker ikke den der ned i brødresten, hvad? Jo. Du, det er pisse far. Nej, Chris, det der, det er pisse farligt. Har du aldrig set ham, der trækker ned, hvor den springer? Nej. Det er altså. Men fandt sig med den så op. Jeg gjorde snart. Ej. Det gik jo af. Nå, jamen, udover det, så sidder vi herude for morgenmad. Hej, Jules. Hvad skriver du? Hvorfor er det, I skriver det der tun? Hvorfor tun? Det ved jeg ikke. Nå, det her bord, det er slet ikke crowded. Nu bliver jeg nødt til at tage den sidste bolle og stå og kigge på den. Jamen Felix, den nej. Anden er gået i stykker. Ind med den. Så må vi lige få ordnet det. Men i dag skal vi sådan set bare bade og bade og bade, tror jeg. Jeg ved ikke engang, om vi skal ind til byen. Det har vi været de andre dage. Eller har vi? Ja, det har vi faktisk, så. Nu kan jeg lige se vores view. Hvad siger du, Felix? Det ved jeg ikke, det kan ske. I aften måske, men der er mega mange vandrutsjebaner her. Det er ikke lige mig. Nej, det er mig, der kører på den der. Eller... Jeg skal nok lige filme det her bagefter. Og skylde. Grineren, så i dag bliver en badedag. Badeblok. Fedt. Så snart bliver vores rolig øjne. Her har vi så Jule, der baber den.
Focus on point. Julie, hun er lige der i den der lyserøde bikini. Hvor fanden er Felix? Jeg har lige set Felix. Jeg skal lige finde ham. Felix står sgu lige der. Felix! Felix! Ah. Hov, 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 hva? Og da, farvel. Nu følger vi ham lige heroppe af. Når han skal op i rutsjebanen. Kom så, kom så, Felix. Så er vi klar. Man må slet ikke det der. Man må ikke have badjør på. Her tidligere, der var der en dreng, der smadrede sine tænder ned i der, så blødte han helt vildt. Så jeg fatter ikke, han tør det der. Nu se. Kom så, Felix. Hvad kom så med dig? Er du en taber? Wow, Felix. Sådan. Oh, shit. Så smiler vi. Ja, vi smiler. Hej, hej. Farvel. Ses. Nu er det lige godt nok nogle timer senere, fordi nu har vi været nede i poolen, og der er sgu ikke så meget at filme. Plus, at jeg ikke er sådan mega glad for at filme et sted, hvor folk ikke har tøj på, og til folk, jeg ikke kender. Jeg er sgu lige glad med mig selv. Lige nu, der har jeg bikini på. Men jeg har ikke verdens bedste body confidence. Det hedder det ikke det. Så den får ikke lige lov til at se sådan en hole. Jeg har fået flætninger af min moster. Ved jeg håber, I kan se dem. De er vildt flotte. Hun er frisør. Det er sendt altid farver mit hår og sådan noget. Hun har den der frisør, der hedder Teolik, som jeg har tagget på mine billeder. Den ligger godt nok i album. Hun er pisse dygtig. Så vil jeg lige mit hår, den er jeg glad for. Yeah. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal. Jeg har ikke rigtig lavet noget i dag andet end at bade, og det synes jeg egentlig er behageligt nok. Jeg synes, det er dejligt, jeg synes, det er fedt, at der ikke er noget, man skal. Men nu er jeg lige gået på værelset, klokken den er 4:30 her. Så er vi på vej ud at spise, vi går her på den her hovedgade. Tror jeg det er, og der er Burger King, ja. Nå, men vi skal i hvert fald hen og spise et eller andet sted, som vi har været nogle andre år. That's what I know. Hvad? Det er en ko. Det er noget med en ko. En ko? Ja, jeg tror, der kan hende med noget bison. Hvad hedder den, mor? Bison hedder den. Bison? Det er en ko. En stor ko. Det er en bison okse. Det er en okse. Jo, men det er stadigvæk en stor ko. Ja. Men det skal vi i hvert fald. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Hej. Den følger efter mig. Ja, den er rigtig sød. Der er en viking op. Er den ikke sød? Så kom vi på en restaurant og fik ballonbrød, som man altid får. Det er nice. Venter på mad. Hvad sagde vi det med? Jamen, du må gerne. Ja, det er Felix. Det her, det er Theodor. Og det her, det er ballonbrød. Nå, kan du vink? Ja, kom så. Enjoy. Hej. Er jeg på nu? Ja. Er det nu? Ja. Ja, du er helt, jeg fortalte om, der har lavet mine flætninger. Hun har selv flætninger. Julie har også flætninger. Jeg har. Vi kan lave det med morgen. Vi laver flætninger med dig i morgen, Felix. Og det er nu for det. Do not give me a challenge. Hvad siger du, bror og mor hun er? Uff. Ej, du ser godt nok også endnu brunere ud i det her lys. Man kan næsten ikke se dig. Det er da ikke lys, det skyld. Det er da stinkt. Ses. Vi kører race. Åh nej, der var mange bomber. Det er lige meget for langt. Og vi kan godt. Der kommer knalde. Vi kan ræs, mor. Ja, men du skal da passe på. Ja, men skibet, det er bare varmt. Ja. På den der humpen. Hold lige det her. Du skal filme. Ja. Her ser vi Super Mario. Kører du ind i menneskerne? Ja. Nu er vi bare hjemme på hotellet, og der sker sgu nok ikke rigtig med i dag, udover at vi måske skal spille kort, men det er ikke så spændende at kigge på. Så jeg tror, at vi bare ses igen i morgen. Det var nice mad, og der var sådan en tryllekunstner derhenne. Han var nice. Han var ikke tryllekunstner, han var tag-laver. Ja, du skulle også en tryllekunstner. Ja, en trick-meter. Ja. Men The Black Bird. Er det her vej? Det ved jeg heller ikke. Det er fordi, han svømmede som hej. Det kan ikke rigtig noget. Nej, det forstod jeg heller ikke. Se nu her, hvad vi har fundet. Nej, jeg vlogger det bare lige. Det her, det er natsværmer. Og det er så udfæng. Men i hvert fald, jeg er det. Ej, jeg tør fandme ikke. Jeg tør ikke til at se, hvor stor den er. Åh,
den der bror, man. Ej, den er flot. Det er som om, der er sådan en hel, sådan en hel maleri på den. Skal jeg komme til dig? Nej, nej, det går bare sådan. Hold den her bror, man. Jeg ser jo flot. Skal vi have til flue? Nej, det gør. Lad være til syn for dig. Det er sgu da ikke for den. Den ser helt fake ud. Åh, hvor er nej, han sover, Jule. Han sover. Den er sgu da nice. Det er Ole. Den har ingen ører, Kiki. Hvad nu? Hvad gjorde den? Det er ikke fint. Ved I ikke? Nej, det var godt noget. Hold da op. Jeg kan ikke lide det. Og jeg skal slet ikke nogen steder. Wow! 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 Så I det? Felix, hold nu kæft. Jeg er fascineret, jeg kan godt lide det her. Felix er meget fascineret, jeg er sådan set bare. Det der er fuck dig. Fire eller klokken er jo tre, eller alt helt godt. Hvor er han sød og en dreng. Lige nu der sidder vi på Red, hvad hedder det? Red Tower Restaurant, og er ved at bestille mad. Ready? Og jeg skal have en bøf, tror jeg. Ja, nu sidder vi lige i baren, og vi har noget at spise. Felix skal have et tequila shot. Nej, nej, nej. Dårlig stil. Men jeg skal ikke have noget, fordi at jeg drikker ikke alkohol, fordi jeg er en god pige. Hej sammen, og hjertelig velkommen til sidste dag på den her ferie. Eller vi skal hjem i morgen tidlig, meget, meget tidlig, så i morgen kommer jeg nok ikke til at vlogge. Men lige nu der er jeg på vej ned i poolen, der er ikke sket så meget indtil videre, der kommer nok heller ikke til at ske så meget. Klokken er 11:45 her nu. Er den kun 11:45? Ej, den er 12:45. Det er min fars computer, der ikke lige har opdateret. Den er 12:45 hernede lige nu, og tiden går stærkt, og solen den er væk, inden man aner det. Så jeg må hellere til at komme afsted. I dag ved jeg ikke, hvad vi skal. Jeg tror, vi skal ind til byen i aften, måske. Eller det regner, hvad vi skal, da det sidste aften. Og så må vi se, hvad der sker. Den er meget ensartet, den her blog, tror jeg. Det har jeg rigtig en fornemmelse af, før jeg lige får den klippet. Fordi at man laver ikke rigtig andet end at ligge i poolen, og så er man måske inde i byen om aftenen og spise og sådan noget. Men jeg håber stadigvæk, at den er mega grineren. Udover det har jeg fået verdens største bumsli her. Eller jeg har prøvet den ud, så nu er det sådan sår, og det er det værste, jeg ved, det er at have sår, for det kan man ikke rigtig dække med makeup. Hahaha, love life! Nu er det godt nok lige en lille smule senere, fordi som jeg sagde til jer tidligere, så sker der ikke rigtig noget i løbet af dagen, så nu er vi kommet ind til byen. Yeah, sidste dag, yeah! Yeah. Nå, men vi skal hen i... og spise nu, tror jeg lige kigge lidt. Og jeg er blevet brun og rød. Ja, prøv lige se her. Det er helt galt. Og jeg er også blevet brun. Men hvad siger du? Nej. Det var for sjov. Men det bliver altså fedt. Så tror jeg lige, vi skal hen og købe noget spraytan. Ja, de er ikke flotte, mor. Bare skal vi hente med hjem? Nej. Nu skal vi hen og spise. På en restaurant, der hedder Luluina. La Luna. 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 Jeg ved det ikke. Jeg er ikke så god til at sige ord, som jeg kender. Det er en mis. Hej, mis. Jeg kalder over det hele, og de er søde. Og jeg har lige mødt en golden retriever, hun der var tyk. Åh. Nu sidder vi på en restaurant, som hedder La Luna. Prøv lige at se den der parfume. Jeg godt køber, at jeg Felix! Kan du vinke? Nej, han spiller iPad. Det er min fætter Felix, det her. Og det der, det er også min fætter Felix. Haha, nej. Det er bare Felix. Fætter Theodor. Og fætter Theodor, han er der. Theo, kan du vinke? Nej, han gider heller ikke vinke. Det her, det er altså deres mor. Det forstår man ikke. Prøv at se hendes hår. Måske, det var jo ikke sådan. Jeg mener bare, at du så for ung ud til at være mor. Nå, ja. Nej, det er rigtigt. Så er vi kommet hjem fra byen, og Felix, han, prøv at se, hvor rød han er. Fuck, du er helt burnt, du er. Prøv at vente om så. Og vente om igen. No color. Ja. Hvad hedder det? Men vi skal faktisk, vi lige være pakke.
Vi skal afsted allerede i morgen. Many things. Ja. Mm, that is though. Så... Har du været der, Felix? Hvad stinker? Så jeg vil sådan set til at afslutte den her vlog nu. Jeg håber, at jeg synes, at det har været sjovt at følge med. Ej, hvor er det dårligt lys her. Jeg håber, at I synes, det har været sjovt at følge med. Husk at smide et like, hvis der bliver flere vlogs. Måske ferievlogs, whatever. Den her gang gjorde det til én vlog, så det ikke blev flere parts. Fordi det synes jeg selv ikke er særlig fedt at kigge på, at man skal videre til næste og vente på, den kommer og sådan noget. Så jeg vil hellere have, at den her måske blev lidt længere. Husk at følge mig på Instagram, hvis I ikke gør det i forvejen. Husk at følge mig på min offentlige snap, hvis I ikke gør det i forvejen. Og husk, ja, Felix. Og husk at abonnere på kanalen, hvis I vil se meget mere fra mig. Og hvis at I vil opdateres, hver gang jeg lægger noget nyt ud, hvilket jeg gør jævnligt. Hej hej, vi ses. Ha' det godt. Peace out. Hej.